Hej folkens. Dagens indkøb fra Rema 1000, det er alle sammen, alt det her fra Rema. Hakket kyllingekød. Og alt er kemifrit og til sin stofri. Rødstofrugt, iceberg, der var ikke noget økologisk. Og det var økologisk, men det var ikke så godt, så jeg købte almindelig i stedet for iceberg. Champignoner, skrabeæg, blåbær, økologiske løg, gang 2. Økologiske blomkålsris. Det prøvede jeg den anden dag med ristet løg, og det er også ristet på panden, sammen med champignon og salt og timian. Det smagte bare virkelig godt til noget kød. Økologisk blomkål. Kokosmælk til tirsdaggrøden. Ferskner. 5 styks. Citroner. Der var de økologiske ikke særlig. De var meget små og grønne, så jeg købte bare nogle almindelige i stedet for. Ja, så ville jeg vælge økologiske citroner. Økologisk chiafrø til min chiagrød. Og noget avocado. Og dansk vand. Det er det, jeg har købt i dag. Det er så nogle sunde indkøb, så kan jeg lave nogle lækre ting. Hvis du gerne vil have min kemifri produktliste, så kig nedenfor i kommentarfeltet, der ligger den klar til dig. Og kommenter gerne, hvad du selv køber. Om du selv lever sundt, og hvad du lever af mad egentlig. Jeg vil gerne høre lidt omkring, hvad du spiser til dagligt. Læs mere ind på ninasjensuniversitet.dk og abonner gerne på min kanal for at se mine daglige videoer. Vi ses i den næste video.